Børn har en forunderlig kraft. Som min kloge ven også sagde det. Lyt opmærksomt til børnenes sjæl og væsen og forstå noget stort, som vi voksne ofte glemmer i vores travle hverdag. Nå, hvor kom jeg fra? Ja, mit liv. I mit liv var jeg i mange lande. 2 år var jeg i Italien. I Italien var det let for mig at skrive. Der er man omgivet af fugle, af himler, høje himler. Jeg husker min ven, min lille nevø, Vladimir. Han ville gerne spille. Og jeg blev i humør og skrev musikken til ham, så han kunne spille det.